I denne video skal vi kigge på forskellige søgeteknikker. En søgeteknik er forskellige teknikker eller metoder, hvormed man definerer, hvordan en database eller en søgemaskine skal udføre søgninger. Det vi skal prøve at kigge på, det er det, der hedder hurtig søgning. Vi skal også ind omkring kombinatorisk søgning og frasesøgning og kædesøgning. Når jeg står i det her felt her, så er det, at jeg kan lave en hurtig søgning. Og dermed så man kan indtaste et enkelt ord. Og så får man altså adgang til en masse resultater. Der har jeg mulighed for at sortere dem i billeder eller i kort. Der er også mulighed for at gå ind og finde videoer, der handler om Danmark. Eller blogs. Og der er også andre ting. Men jeg går lige ud på internettet. Og som I kan se, så her i toppen, der vil der ofte ligge sig nogle reklamer, altså nogen, der betaler for at reklamere for noget, som har noget at gøre med søgeordet Danmark at gøre. Men det er altså en hurtig søgning, hvor man skriver et enkelt ord heroppe i søgefeltet. Men jeg kan også godt sige, jamen det jeg skal have, det jeg skal finde noget omkring, det er noget med Danmark og cykler. Og så skal det være noget med statistik. Så søger jeg. Så nu har jeg lavet den her kombinatoriske søgning, hvor jeg taster flere ord ind, og det vil sige, at resultaterne, der kommer nu, indeholder de her tre ord, cykler, Danmark og statistik. Jeg vil også prøve at lave en frasesøgning. En frasesøgning, det er, hvor at, det skal være en bestemt sætning, som dukker op i min søgning. Altså, det gør de her tre ord, de er jo meget tilfældige i de her resultater. Jeg vil godt tænke mig, at det jeg søger på nu, det er noget, der dukker op. Og det er simpelthen titlen på en sang, hvor jeg nu får alle resultaterne, hvor at i Danmark er jeg født, indgår ikke sådan, det er spredt rundt omkring, men de er altså i den rækkefølge, som jeg har beskrevet. Og det er en frasesøgning. I kan også gå videre, altså det vil sige, når I har søgt det en gang, kan I jo egentlig godt blive ved med at søge ved at gå over her under avanceret søgning. Og herinde, der kan man altså gå ind og fuldstændig fortsætte med at indsnævre de her søgeresultater, så du ikke får for mange af dem. Jeg kunne gå ind og så sige, jamen her, der skulle der være noget med vokal. Det må ikke indeholde noget med f.eks. dr.dk. Jeg kunne også godt sige, at det kun må være på dansk, jeg søger. Og man kan også gå ind i regioner. Hvornår den bliver opdateret, det skal være helt nyt, måske den seneste måned. Og det kan også være på et specielt website. Så nu kan jeg lige prøve at søge igen. Og se, hvad der så kommer frem. Så det, jeg har fået nu, det er, at det er nogle nyere søgeresultater, jeg får her. Og der er ikke noget af, der kommer fra Danmarks hjemmeside. Så det er en kædesøgning, hvor du søger videre på en søgning, du har lavet. Så det er sådan lige hurtigt omkring hurtig søgning, kombinatorisk søgning, frasesøgning og kædesøgning.